Ja. Oh my god. Du holder fra, du holder. Du holder. Fuck nu af, Per. Fuck nu af. Ja, jeg fucker af. Jeg gider ikke mere. Du skal jo lige fortælle, hvem vi er. Ja, det her, det er Mr. Muffin. Det er postmand Per, og det er Buddha. Mr. Muffin. Og hvem er du? Og jeg er Mulle. Nej, kan du ikke holde den? Du skal holde den. Jeg gider ikke have nogen sko. Buddhaen holder den nu. Da. Jeg er Mulle. Og vi chiller på skolen på gyngen, mand. I kommer bare, hvis I vil. Rap det. Hey, I kommer bare, hvis I vil. Det er stadig sygt. I kommer, hvis I vil. I kommer, hvis I vil. I kommer, hvis I vil. Og så holder vi party. Nej, vi laver. Så holder vi party. Fest på sukker er der Som fest. mælkesnitter Fest. Og remix. Hallo. Kattis fandt lige ud af, hvad man kunne bruge hendes, hvad det hedder. Jeg stammer. Stammer til remix. Så. Var det der få den? Fyr den af hernede. Og vi fyrer den af. Og vi laver sådan en flow. Her år charmetrol. Og hvad hedder vi til sammen? Hvad skal vi bruge? Vi skal hedde Cookie Man. Ja. Vi hedder Cookie. Det er Cookie Man. Nej. Cupcakes. Cupcakes. Ja, det er cupcakes. Det er cupcakes. Nej, vi hedder det corn. Det er cornerbrød. Nej, det er orange. Nej, The Annoying Orange. Vi skal hedde... Nej, The Annoying People. Hey Apple. Remix. The Annoying People måske. Vi hedder The Annoying People. Annoying People. Nej, vi hedder Just Cookie City. People. Hallo, vi skal bare lave flere og flere videoer. Og så er vi bare på YouTube. Og så er vi på YouTube. Røven. Hos Bullders. Wow. Fest. Hun bygger en Jeg butter bag. Jeg tror, Nå, det var okay, Buddha. jeg tror, vi kan gøre det. Så kan vi sige Mathesas. Min røv! Stop lige. Buddha har ondt i røven. Buddha fik ondt i Buddha har ondt i røven. Buddha fik ondt i røven. Buddha har ondt i røven. Buddha har ondt i røven. Sig det bø. Jeg husker stadigvæk ham der, hvor Lise vandt, eller hvem fanden det, Karen nu kom, hvor han der sagde, jeg har taget en lyserød trøje for din skyld, Justin. Ja, det var så sjovt. Nå, det er hans bedste ven. Ja. Tilbud han virkelig. Tilbud han virkelig. Så der Mulle, hun laver lige remix. Tilbud han. Men folk der vil ikke snakke. Pus med pør. Mit knæ. Ja. Jeg er ved at få lidt ondt i armen. Nå, skal jeg holde det? Budapest holder det. Så er der Buddha. Okay, må jeg godt stå der, hvor en af jer står? Per! Det kan jeg ikke gøre med det her. Mange makers! You mad, bro? Skillies, ja. Altså, vi har skills. Det, hvad hedder det? The Annoying People. Vi har skills. Vi hedder The Annoying People. Nej, vi hedder The Skillies People. Ja. Skillies. Ja, vi hedder The Skills People. Skillies people. Vi ændrer navnet fra The Annoying People til The Skillies People. Ej, du holder den om. Du har den på. Hvad er det? Fuck, hvor er det fedt at være. The Skillies People. Jeg hedder Fordi jeg har skillies. Jeg hedder A. Ej, det er smiley. Ej, hvor cool. Åh, der er smiley deroppe. Hvor du lækker. Jeg var sgu stoppe.
Ja, du slukker nu. Nå, farvel for de skedelige people. Husk det, Postman Per, Buddha, Mule